Mine damer og herrer, den 15. marts går det løs igen til Fight Night 5. Aftens topkamp er med den professionelle bokser Kasper Bro. De lokale KIF-boksere fra Kolding er også i topform. Se blandt andre KIF's pound for pound nummer 1, Morten B. Olesen, går i ringen til et brag af en kamp. Rapperen Clemens underholder i pauserne, og aftens konferencier er TV2's Claus Elgaard. Gå ikke glip af en actionpacket aften. Vi ses til Fight Night 5.